Værsgo. God eftermiddag og hjertelig velkommen til denne uges festlige indslag. Som I nok kan se, så er vi rykket uden for de vante omgivelser, som det plejer at være på River Saloon. For at være helt præcis, så har vi faktisk rejst en flok jagtkammerater over Atlanten, nærmere betegnet til Alabama. Og jeg har allieret mig med en af Danmarks bedste kokke, som er chefkok på Novo Nordisk, nemlig Martin Wright. Pænt goddag, Martin. Pænt goddag. Tak fordi du vil være med. Det var en skøn fornøjelse. Nøjelse. Martin og jeg har slået pjalterne sammen på den her tur, og blevet enige om, at vi skal lave en lidt anderledes 3-stjernet menu, i hvert fald bestående af 3 retter. Og Martin, hvad er det nu, at vi har fundet på her? Kan du ikke hjælpe med lige at præsentere menuen? Det første, vi har fundet til forretten, det er pickled eggs fra det lokale supermarked. Altså røde æg? Røde æg. Ja, og der kan vi jo nok godt blive enige om, for lige at tyvstjæle et citat fra en gammeldansk film. Det er en syg høne, der har lagt det æg. Det må vi være enige om. Det glæder vi os til. Hovedretten, der har vi sashimi testikke af whitetail og røde testikke. Ej, hvor fint. Samme. Og for seerne og publikums skyld, skal vi så ikke lige forklare, hvorfor er der forskel på størrelsen? Fordi den er røde. Den er røde og tilberedt, og den anden, den er rå. Den er rå, det er en sashimi. Og hvad er det nu, der er så specielt ved den årstid og sæson, vi er i nu? Den ser meget spændstig ud, den her. Hvad er det, der er? Jo, vi er jo i paringssæsonen, vi er i paringssæsonen. Så der er små safter i den. Den er altså juicy ball. Juicy balls. Perfekt. Udmærket. For at få brændt munden ren til sidst, hvad så? Så har vi nogle peanuts from hell. Peanuts from hell. Godt gammelt bartræk, når man lige har fået lidt for meget. Det er jo at køre en skovlfuld peanuts ind. Det glæder vi os meget til. Martin, de har varslet tornado i dag, og faktisk så er vi på vej ud af døren. Så skal vi ikke bare skubbe i gang med... That's rock and roll. Dig in. Det ser spændende ud, det her. Jeg glæder mig. Tager vi den bare i en, eller hvordan? Ja. Skal der bides? Skal der bides i ægget? Det er meget fint. Er ikke det? Nej. Nej. Altså konsistensen, den er lidt anderledes fra hvad man er vant til. Men ja. Morgenmad er morgenmad. Jeg tænkte på nok, du vil gøre det. Chefkokken er bedre vand. Jeg vil godt have en vand om. Ja. Den er udmærket som forret og som morgenmad. Den behøver vi ikke at smage mere af lige nu. Nå. Så kommer hovedretten, og du skærer spidsen af her, Mark. Det er jo en sædeleder. Det kan vi godt blive enige om. Vi starter simpelthen med den rå, og så kører vi videre til den røde. Det ser dejligt ud. Har du egentlig tit serveret testikler, Martin? Aldrig. Nej! Aldrig. Vi får en frisk, lækker skive hver der. Den ser jo egentlig mør og lækker ud, hva'? Jamen, den er super. Ikke så meget pjat. Jeg skyller lige efter en gang herinde. Velkommen, Martin. Det er jo god. En lille skive til. Ja, vi er nødt til at prøve en mere. Du sagde jeg selv, vi skulle. Vi prøver den røde nu. Den er lidt hård. Det skal sige, den blev røget i går. Den er lidt crunchy, kan jeg se. Det glæder jeg mig til. Hvordan var det nu, vi tilberedte den i år, Martin? Den smager faktisk hederligt. Nummer 2. Kogt i saltlage, og så røget i halvanden time eller så. Kokkens anbefalinger. Kogt i saltlage, røget i halvanden time eller to. Det var udmærket.
skal vi lige have en håndfuld af det her, inden vi siger farvel og tak og flygter fra den storm, der er lige ved at komme. Sådan. Fra alle os til alle jer, så vil vi bare sige godt nytår og velbekomme. Må man godt tage whisky til? Igen nu det. Husk at gå ind på vores side, like og del den her video, og så ses vi til endnu en fest på Rainbow Saloon. Godt nytår.